og så vil vi gerne snakke lidt om den absolute lysstyrke og den tilsyneladende lysstyrke. Og den absolute lysstyrke, den er defineret ved den mængde energi, der bliver udstrålet per tid. Og dens enhed kommer i joule per sekund, som også er watt. Den tilsyneladende lysstyrke er den, vi kan se fra jorden, med en afstand på R, og den bliver udregnet med den formel, og dens enhed er watt per kvadratmeter. Ja, vi har så valgt et eksempel med en stjerne, som har den samme absolute lysstyrke som solen. Derfor isolerer vi afstanden i vores formel, så den kommer til at hedde R i anden er lige med den absolute lysstyrke over 4 gange pi gange den tilsyneladende lysstyrke. Så indsætter vi vores bekendte i formlen. Først så har vi den absolute lysstyrke på solen, som er i watt, og så har vi underbrøkstregen 4 gange pi gange den tilsyneladende lysstyrke på stjernen, som er i watt over kvadratmeter. Og det får vi så ud til 3,04697 gange 10 i 35 kvadratmeter. Og så vil vi gerne have det her meter i anden vægt, og det gør vi ved at tage kvadratroden med tallet. Og så får vi så 5,51994 gange 10 i 17 meter.